Dette er et simpelt program til at finde A- og B-værdien i en lineær funktion på en graf med hjælp af to y- og x-koordinater. Først og fremmest så bliver vi nødt til at lave variablerne A og B. Disse variabler er selvfølgelig B, som er skæring på y-aksen, og A, som er hvor meget der er hældning per punkt på x-randers. Så først og fremmest bliver vi nødt til at skabe, hvordan i verden får vi overhovedet lavet de her A og B'er. Vi er nødt til at tage, hvad har vores mange y1, x1, y2, x2, det er det forfærdelige eksempler, og lave dem om til variabler her. De her variabler er baseret på værdien, som bliver skrevet herover. De her variabler er baseret på værdien skrevet herover i de her felter. Fantastisk, det var en smuk serie. De her variabler bliver så hernede sat om til at ændre værdien på A-variablen og B-variablen, repræsenteret af de her matematiske udregninger. De her udregninger er skabt i en rækkefølge. A er nødvendig for at kunne finde B's værdi. Som der kan ses i her, så er A en del af B's udregning. Så hvis du har A efter B, hvis de her to nu var bydet om på hinanden, så kan du ikke lave en fucking skid ordentligt. Fordi du finder A-værdien, men B er nu før A i udregningsrækkefølgen, så den eksisterer ikke. Test det i din egen tid, det er ikke så selvvis. Efter det er sket, så placeres A og B's værdier i deres tekstpunkter her og her. Det her det er noget, jeg vil prøve at vise så godt som jeg nu kan. Herover har vi så nogle værdier. Vi smider det her ind, og jeg håber fandme på, at det er, jeg har dem rigtigt. Det har jeg nok ikke. Det burde være sådan her. Og ved det vil vi få den her præcise værdi, som det er, der står her. Nu, billedet her ændrer sig ikke. Det er bare et eksempel, fordi ja, det er desværre at programmere. Men jeg vil til gengæld vise, at der er en mulighed at bevise det. Her har vi GeoGebra. Prøv at se, hvad har fucking effekterne. A er 0,8, er 0,4. Wow, jeg er dårlig til at læse. Som det er, der ses her, det er x. Hvor meget rykker sig ud, rykker sig op, bla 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 bla. Og her har vi selvfølgelig deres startpunkt, minus 2 i y-aksen. Som et princip, så er... fandens det her. Yay! Her er den. Det er jo da alting, jeg prøver at gøre det her. Wow, fantastisk. Godt. Skønt. Oh well. Programmet er simpelt. Der er igen ikke nogen rigtig koordinatsystem, der kan smides ind. Der er ikke noget smidt ind her. Det kunne laves, men som et godt princip, det er meget let og hurtigt at finde løsningerne her for udregningerne på et tilfældigt stykke af, jeg ved hvad koordinaterne er, men jeg ved ikke hvad fanden hældnings- eller begyndelsespunktet er, fordi jeg har ikke en træning til at vise det. Så hvis man får de her slags opgaver, hvis man har det her projekt eller noget, så en god idé at starte her, find udregningerne, find hældningskraften og skæringspunktet, og derefter kan man i en rigtig god sti teste med noget som GeoGebra. Og tak for din tid, hvem der nu gad lytte til det her lort, og jeg skriver nu, det er taget af for en tid.